Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag skal den her video faktisk handle om, at jeg glatter mit hår i den her glatte her. Det er mega lille. Jeg har også købt det på Temu. Det er ikke engang tændt eller noget, på grund af, at så stikket er lige her. Jeg har set nu, hvor de gør. Men det lader som om stikket var i. Men det var det ikke. Så ja. Så vi går bare lige et eller andet sted hen. Jeg ved ikke hvor. Men jeg finder lidt perfekt spot. Nej, jeg finder ikke et spot lige nu. Men jeg skal bare lige finde noget, jeg kan se på min telefon. På YouTube. Okay, hvis der er lidt musik på den, så tak for sidst. Og sådan er det. Så jeg skal lige finde et perfekt spot. Se her mit. Okay, så nu har jeg faktisk fundet et perfekt spot. Her. Det er min dør. Og her er glattejern så fyldt. Så ja. Jeg stiller lige der. Her. Så kan I nok godt se mig helt. Ja. Og nu ser jeg bare lige noget på min telefon. Så er det derfor. Og her, den er siddende her. Jeg har bare lige puttet på min sol. Og jeg kan godt se, der er musik, ikke? Ja. Det er mega lille på grund af. Ja. Nu er det deroppe i mine højtaler, det bliver bare lyst op, så måske er det lidt højt. Og bare lige lidt nu. Så. Den er overhovedet ikke varm. Okay, hvis jeg skal lidt noget, den er varm. Okay, den er faktisk mega varm. Så jeg begynder lige noget glat. Den her tørt. Og mit hår. Jeg fanger. Det var nice try, gutter, men vi hopper ikke på den. Nå, I væk her. Min mor har sagt, at jeg sætter mig ikke shit. Au, fuck. Nu skal vi se det bedre nu. Fordi hvis du så bliver fanget som en kugle. Vi ses. Vi ses, Julie. Når jeg har vundet. Det skal jeg nok ikke have mærket dig. Han sender tale-beskeder til din kæreste, imens han kan vinde 50 lapper. Den mand er da crazy. Der er sikkert en eller anden, der har fundet det mest geniale gennemstået. Ja, og hvis jeg kigger på jer, på grund af, der er et spejl. Jeg har... Au. Den kigger jeg herinde. Så er det derfor. Men det ved jeg ikke. Se, den er mega duglønlig. Se, når man gør det her. Det her glatte jeg det faktisk rigtig godt. Nu skal jeg til at få krøller. Nu gør vi lige noget, ikke? Tjek her på. Her skal den være et stykke. Hvad er det for en krølle? Okay, man starter med at gøre sådan her. Ja, og jeg ved godt, I synes mine videoer er de kedelige at se på. Ja, men jeg ved ikke, hvad jeg skal. Den handler om... Okay, vi ses lige, når jeg lige får en krølle i den her top.
Okay, så det blev faktisk ikke til noget. Se. Se, det blev ikke til meget. Jeg har næsten brugt... Jeg har brugt en time. Nej, jeg har brugt 40 minutter på at lave det her hår. Og det virker bare ikke. Jo, måske der kommer en lille krølle her. Ellers. Hvis I også gerne vil lave det derude, så lad være med at lave det derude med et krøllejern. Nej, med et glattejern, det virker ikke på mit hår. Men advarsel til jer, ikke brug glattejern. Det er mega dårligt. Et glattejern til at glatte hår, det er ikke til at lave krøller. Det skal man bruge krøllejern til at lave krøller ud. Ja. Tak fordi I er så meget i den her video. Og husk at like og subscribe. Og jeg vil faktisk rigtig gerne undskyld hvis I vi ses. Undskyld hvis jeg ikke laver så mange videoer. Det er kun jeg ved ikke hvad de skal handle om. Det er det. Ja, vi ses.